Nu er vi på rød. Gå i hullerne. Det betyder, at vi skulle besætte vores nærforsvarshuller. Det, jeg egentlig gerne vil tale om, det er UNRWA-forhold 7. Og de voldsomme oplevelser, der var i slutningen af min udsendelse dernede. Situationen er jo den, at vi er på vej hjem. Det er starten af august, og ja, for min eget vedkommende er jeg ved at være rimelig fyldt op med at være dernede. Og jeg er på det tidspunkt blevet sektionsfører. Vores opgave var blandt andet at forsyne resten af bataljonen med diesel til generator. Vi passer vores arbejde ud og tanke de steder, vi skal tanke og køre hjem, og melder selvfølgelig til bataljonen, hvad vi har observeret. Det er bare sådan lidt på rygteplan, og for min eget vedkommende havde jeg i hvert fald set en enkelt kampvogn, som var et sted, hvor den ikke skulle være. Og så meget tidligt om morgenen, jeg ved præcis ikke, 3-4 stykker måske, så går alarmen simpelthen. Nu er vi på rød. Gå i hullerne. Det betyder, at vi skulle besætte vores nærforsvarshuller. Og meldingen kommer ret hurtigt. Kroaterne de er i gang med at angribe serberne i Krajina-provinsen. Og vi har reelt ikke en skid at gøre med nærmest. Altså, vi har vores håndvåben og en enkelt pansermandsvåben og nogle håndgranater. Det er det. Altså, vi vil ikke kunne være i stand til noget som helst. Og så går faktisk Dannebrog på halv. Og det gør det, fordi at Claus Skamborg er blevet slået ihjel op i Zone of Separation i forbindelse med, at han søger at redde sin gruppe. De er lige midt i det hele, som jeg forstår det, og der foregår voldsomme kampe deroppe. Og vi sidder dernede i det der. Dengang var det jo sandsække og stålbuer. Men i hvert fald så bliver der en flok mennesker, der bliver samlet på en skole, der ligger klods op af vores perimeterhegn, nede bag staten, om man så må sige, som har en stor glasfacade. Og der er måske 10-12 mennesker. Og man kan se, at de er ikke helt friske. Det er kørestolsbrugere, og det er nogen, der går rundt. Man kan tydeligvis se, at de er forvirret. Og det, der sker, det er, at de simpelthen bliver henrettet af de soldater, der er til stede. Og så lige inden de går derfra, så smider de så lige 2 håndgranater, så hele den her glasfacade, den ryger. Og jeg kan selv i hvert fald huske selv, at jeg sidder og bare tænker, åh nej, det skal bare ikke ud, det her. Fordi bliver vi bebrejdet, at vi ikke kunne passe på dem. Og der går 12 timer, så er det i nyhederne i Sky Radio, som er den eneste radiokanal, vi kan høre dernede. Og der kan jeg i hvert fald huske selv, at der var jeg lige rundt og sige, nu skal vi lige være på dupperne.